Yo, what up? Det er JK Second, som basically også er Krauses main channel lige for tiden. Men ja, vi har nu en Fall Guys, eller vi har ikke en Fall Guys video. Jo, der har vi faktisk også. Vi har en Fall Guys tierlist video. Vi blander simpelthen de to ting sammen nu. Yeah. Og ja, yeah, man. Jeg ved ikke, om du bare vil gå over kategorierne, JK. Ja, yeah, det var Kraus til jer, der ikke ved, hvem det var. Nå, ja, det er selvfølgelig... Han tag. Anyways, velkommen til en tierlist video igen med Krause. Og ja, det er Fall Guys tierlist. Okay, I ved, hvad det går ud på. Præcis det, jeg har sagt. Ja, præcis. Der er, bare, der er ikke grund til at gå i dybden med det. Lad os bare hoppe ind i det, okay? Okay. Ikke træk tiden nu, Kraus. Ja, det vil lige gå over kategorierne. Men husk at subscribe, hvis I er ny. Også det, ja. Jeg er glad for, at jeg må være på din kanal igen, JK. Og til jer, der ser, han holder mig fanget i kælderen. Nej. Please hjælp. Nej. Okay, far. Vi har 5 forskellige kategorier til at bedømme de 25 forskellige baner, der nu er. De side blev opdateret sådan løbende, men vi... går stadig. Hvilken update går ud fra? Det seneste? Eller hvad? Altså, jeg vil bare tage sådan originale baner. Originale baner, okay. Fordi det kan godt være, I ser den her, for eksempel, når der er kommet en ny sæson 2, så når der kommer nye baner og sådan noget, men det er lige meget. Der er 5 forskellige kategorier. Nummer 1, det er, hvis den er bare absolut til perfektion, så er den toppen af poppen. Så næste kategori, det er ikke helt toppen af poppen, det er bare, det er egentlig bedre, okay? Lige i midten, det er sådan, du klager ikke. Den er der, og du klager ikke, når den er der. Nummer 4, den nar 5. Og så sidst, men ikke mindst, så ser du den, og så, ja, hader mit liv. Og der er nok et par stykker, der ryger derned. Generelt, et fint spil, hvis du skulle rate Fall Guys fra 1 til 10, som spil generelt. Hvor vil du så lægge det? 9. 9, virkelig? Det er fordi, du er god til det. Men hvor vil du lægge det? Det ved jeg ikke, det er bare sådan, det er også fint nok, men altså, det er jo også meget okay, ensformet. Og... ja, ja, det er det, men jeg tror bare, jeg kan bare godt lide at endelig have fundet et spil, som jeg faktisk er okay til. Fair. Ja. Klar, Cross, vi har 25 baner. Den her video skal ikke være 30 min, det er som den seneste. Så vi skal nok ikke komme med hele livshistorien om, hvorfor vi kan lide banerne og ikke kan lide dem. Nej, men det synes jeg, det er, der er ikke behov for på samme måde som med trøjerne. Så det er fint nok. Okay, vi hopper ud i det. Og hvis vi ser flere tierlist videoer, eventuelt man kan høre, så smid et like på videoen. Let's go. Ja. Yeah. Kan vi ramme 1000 likes? Nej, det kan vi ikke, jeg siger det bare. Kom, 1000 likes, let's go boys. Vi rammer det. Okay, klart. Nå, block party. Hvad siger du, Cross? Du kan sabotere folk. Det går... Hvad? Siri, shut the fuck up. Hvor har du Block Party? Jeg synes ikke, jeg kan sgu ikke lide den. Kan du ikke lide den? Nej, fordi den, måske også bare fordi jeg spillede så meget nu. Ah. Men jeg synes bare, den er kedelig. Det er bare det samme igen. Ja, det er true. Den er sådan lidt langvej, måske, hvor du egentlig bare skal hoppe lidt og sådan noget. Det er meget ensartet, ja. Altså sådan efter et minut, så kommer den der helt ind i midten, og så kommer der, hvor du skal hoppe, og så til sidst kommer der det der, hvor du skal sådan gå side til side. Det ved jeg ikke. Det er ikke det, min. Nej, ja, okay, så vi lægger den ned i nærfem. Det vil jeg gøre i hvert fald. Okay, så har vi en gate crash, som der også er kommet update på løbende, men vi tager den selvfølgelig fra original. Jeg tror faktisk, jeg har ikke tilføjet så meget på den. Gate crash, det... Jeg elsker den der. Jeg ved ikke helt. Nu siger du elsker. Okay. Ja. Altså, sådan, så når du, det er bare sådan, du håber på, at den kommer frem, eller hvad? Ja, når vi snakker race, så er det en af dem, jeg håber, der kommer 100%. Jeg tror, jeg hader bare at være sådan, ikke fordi den skal ligge her, men at være stuck op... foran de der gates, og så kommer de der donut, ja, bare proppende op i dig, mens den der port ikke gider åbne, og så er du fanget der, og så tager du rampen ned på den sidste, og så tænker du, du kan nå det, og så bliver du... Okay, nah. Det føler jeg ikke, at jeg har erfaringer med, men nah, okay. Det er bare mig. Jeg vil personligt lægge den i klær, ikke? For jeg har ikke noget mod den er der, men det er ikke... Okay. Jeg vil foretrække den op egentlig bedre. Men jeg kan godt, det ved jeg ikke, jeg kan godt gå med til klag. Det er ikke fordi, det skal være en diskussion eller noget. Så har vi DoorDash, også en racebane, ligesom Gate Crash. Der er jo lidt skille i, at du bare kan se på de tre sidste døre. Det er rigtigt. Hvor du sådan skal hen. Ellers, så er den jo, for mig føler jeg, fordi jeg kan ikke se det. Den er totalt heldig. Den jamen, kræver ikke rigtig noget skille. Ja. Og der er meget sådan mulighed for at løbe ind i de der døre, der vælter, og så kan du blive fanget, og så... Det er nok den bane i Fall Guys, der har mest luck involveret, fordi du kan literally ikke gøre, altså det er fuldstændig ud af dine hænder, om du kommer igennem. Er det godt nok et hyggeligt spil? Jeg vil sætte den ned i Narfam, jeg har allerede brugt mig om den. Det har hjulpet lidt, at jeg kan de tre sidste døre nu, men jeg bryder mig ikke om det. Jeg synes ikke, det der med, at du vildt ikke har nogen idé om det, det bryder mig ikke om. Nej, det ved jeg ikke, men det er også bare sådan, hvis der var en måde, du kunne se det. Så det føler også bare, det er tryhard. For det er så der nogen, der har en fordel, nogen, der ikke har en fordel. Det er rigtigt. Nå, så kommer vi ned til en bane, vi to i hvert fald har spillet meget sammen. Det er X-Scramble. En holdbane, jeg ved ikke, hvor mange af dem der er. Er holdbaner personligt ikke favorit? Heller ikke mig. Jeg tror også, jeg har den nede i NAR 5, for at være helt ærlig. 100% sammen, 100% okay, sammen. Okay, fair.
fallball, så er der fodbold, der er mulighed for lidt skill gap, for du kan være god til det, du kan være dårlig til det. Hvad siger du? Det der, altså det der, det er toppen af poppen for mig. Jeg synes, det er så sjovt, fallball. Den er i hvert fald minimum en af de bedre. Jeg ved ikke toppen af poppen, jeg føler det ikke sådan... Okay. Der kan ikke ligge 8 forskellige baner deroppe. Jeg ved ikke, jeg føler, der kan ligge meget, meget få i toppen af poppen. Og jeg ved ikke, om jeg har fallball helt deroppe, bare fordi det er holdspil. Og jeg rater altså ikke altid holdspil. Ja. Fordi nej, det kan jeg så tit, hvor dine teammates, de bare sådan, de er gule. Ja, yeah. true. Så. Altså, jeg vil sige, jeg har også meget få op i toppen af poppen, allerede kan jeg sige nu. Men fallball er helt sikkert en af dem. Men det er, altså, er det sådan holdbane nummer 1? Ja, ingen tvivl om det. Okay, færdig. Vi holder den her for nu, vi kan altid lægge den op. Så er Fall Mountain en finalebane, selvfølgelig. Mm-hmm. Hvor har du den i rangtjenesten generelt, og selvfølgelig også finalebaner? Jamen, altså, jeg vil sige Claire ikke. Fordi det er ikke lige frem min favorit, men jeg har faktisk ikke rigtig noget mod den. Jeg synes, den er fin, da den kommer frem, tænker jeg, ja, okay, fint, vi prøver at se, om vi kan være heldige den her gang, ikke at blive ramt af 5 balls i streg. Fordi det, du kan være uheldig, at den. Jeg føler, at spawn har noget at sige. Ja, 100%. Men skill har også noget at sige. Så der er sådan, der er gode og dårlige ting, du udlæder sig selv. Derfor er jeg også bare sådan lidt, kommer den frem i en finale, så klæder jeg ikke. Nej, men det er også det. Men jeg har også bare sådan lidt, altså hvis jeg vil blive ramt af 5 balls i hovedet i streg, så vil jeg ikke, altså vil jeg gøre det på andre måder end Fall Mountain i hvert fald. Det lød meget forkert. Well, det var også et point. Åh, nice guys. Så har vi slime. Ja. Yep. Nok min... Det er sådan, alle har en mening til den. Det er true. Det er faktisk lidt ligesom, hvad siger man, ligesom Marmite. Jeg synes det. Enten hader du den, eller elsker du den. Ja, fair. Hvor står du med slime-bestigningen? Kunne I lade være med det? Okay, I tried. Fair. Jeg vil sige, det er nok min yndlingsbane i hele Fall Guys. Jamen, jeg er ikke engang god til den, men jeg elsker, når den er der. Der kan ske alting. Den er top af dem. For mig, det er ingen tvivl. Der kan ske alting. God. Det kan være første bane, og du kan vinde. Det er jo det fedeste. Yeah. Yeah. Så ja, big up slime climb. Der er udfordring, der er skill gap, du kan sabotere folk. Og det præcis, den har det. Jeg vil ønske, at I lavede flere af de baner også i fremtiden. True. Synes, jeg tror også, de kommer til i sæson 2. Helt sikkert. Endnu en bane, vi har spillet meget, hvor du får fyret frugtelig skallen. Og du er så... Jeg er tæt på at have mit liv. Ja, jeg skulle lige så sige, jeg ligger faktisk næsten på grænsen. Jeg tror, jeg ligger hernede. Det er nok en af de mest frustrerende baner, for du kan ligge så godt, at bliver du ramt af én ting, og så får du bare fyret 40 ting i hovedet. Præcis, du kan være så tæt på at vinde, og bang, så går du bare sidst. Yep. Så jeg fyrer den, jeg fyrer den ned i hadet mit liv. Jeg føler heller ikke, der er så meget skill over den. Så har vi Hit Parade. Heller ikke verdens længste bane. Den kan tage sådan 20 sekunder at komme igennem. Ja, den er meget hurtig. Så det er vel også bare sådan, kan du næsten nå at have en mening om den? Altså, fordi det er så hurtigt overstået. Ja, jeg synes også, Claire ikke er perfekt. For det er ikke sådan, at jeg tænker, wow, den er der. Eller ikke sådan, at jeg tænker, den er der. Altså, når den kommer frem, tænker jeg, ja, fint, okay, vi tager den. Præcis. Så endnu en finalebane, det er Hexagon. Og jeg siger nok noget nu. Du sagde Slime Climb, hvad er din yndlings? Jeg siger Hexagon, det er min yndlings. Okay. For mig er der ingen tvivl, det er en top med poppen. Der er for mange forskellige strategier. Du kan sabotere, du kan hoppe, du kan bare køre helt ned, du kan... Prøve at blive op. I don't know. Der er så mange forskellige måder. Jeg vinder meget, meget sjældent på den. Men jeg elsker, at den kommer frem. Jeg synes, den er så okay. Fair. Jeg vil lægge nok ikke helt deroppe. Jeg vil lægge den i en af de bedre. Fordi jeg synes bare, den mangler lige lidt det. Jeg tror måske, fordi at jeg spillede den for meget. Sådan noget, sådan lidt. Den er måske lidt kedelig. Men jeg kan helt sikkert godt lide banen. Okay, fair. Kan vi holde den her for nu? Ja, det gør ikke mig noget. Fair. Så længe vi ligger sådan nogenlunde samme sted. Ja, så længe vi ikke rører sådan helt hernede lige pludselig. Ja, præcis. Så har vi noget boldspil, hvor du skal have flest bolde ind på din egen bane halvdel. Hordas, eller hvad end der står. Det er også kaldet Hordas, men bare... Hordas? Ej, jeg har det ord før. Ja, okay. jeg synes simpelthen, den er for lang, den her bane. Ja, den også. Jeg er her i Narfam. Jeg ligger også i Narfam. Jeg synes ikke, den er særlig sjov overhovedet. Ja, før. Den, det er sådan en 3x5 cirka. Sådan noget i den dur. Det er ligesom Hoopsie Daisy. Ja. Men det er som om, den har lidt mere end boldtingen. Men det er ikke... Jeg ved ikke, om jeg er oppe i at tænke, ja tak, nu kommer der Hoopsie Daisy. Okay. Jeg elsker faktisk, når den kommer. Men jo, så alligevel også, fordi der er jo tit guldring. Og det gør sådan en ekstra hype, jo. Ja, det gør det nemlig. Åh ja, okay, jeg kan faktisk godt se. Det er måske næsten nummer 2 yndlings efter Fallball i forhold til holdspil. Okay, fair. Ja, same. Enig. Og så jeg vil også have den her, den der. Der kommer faktisk en senere i holdspil. Der er en senere, der er enig. Nå, Jinxed, Fangeleg
Også jeg vil også sige, hårdt kommer en pointe. Ja. Den der Hoopsie Daisy, det jeg kan lide ved den, det er, at forskellen på den og Hoarders for eksempel, det er, at Hoarders er langtrukken, og det handler mere om survival, ikke? Men Hoopsie Daisy, der er det sekund, der betyder noget. Ja, det er ja, ja. I Hoarders kan du legit være bagud hele gamet, og så med 10 sekunder igen kan du redde den. Hoopsie Daisy, der skal du være på hele tiden, og det synes jeg bare gør den lidt federe. Lidt good point, good point. Jinx, der skal også være på hele tiden. Det skal du skal enten løbe, du skal enten jagt. Mm-hmm. Er det en klæder ikke? Ja, den, for mig ligger den fuldstændig i midten. Det er heller ikke en, der man spiller mest, faktisk. Jump Club heller ikke en, der jeg synes, jeg spiller mest. Jeg kan egentlig godt lide den. Den er sådan stille og rolig. Fordi der kun er en, så du stresser ikke lige så meget, som du gør ved Jump Showdown, vi kommer til. Mm-hmm. Jeg ligger på klæder ikke. Ja, det tror jeg også, jeg gjorde. Problemet med den modsat Jump Showdown, der var, det her det er jo ikke en finalebane, så der er så mange på den. Så nogle gange, der kan du godt ofte blive saboteret af andre, hvor Jump Showdown, der fokuserer folk normalt på sig selv. Det har du ret i. Men, nu må vi snakke om solen. Jump Showdown. Mm-hmm. Hvordan har du, når du kommer til finalen, og du ser, bang, det er Jump Showdown. Det er min favorit. Det er din favorit? Det har nok også noget at gøre med, at det er den, jeg har bedst winrate på. Ja, du har altid taget din winrate godt op på den. For mig er det egentlig bedre. Det er IMO, den bedste finale. Okay, så du har slet ikke nogen finaler i toppen på dem? Nej, det har jeg faktisk ikke. Okay, fair. Jamen, jeg kan godt komme til den der skulle være den, der var tættest på, hvis man kan sige okay, det sådan. Okay, makes sense. Så kommer der perfect match. Har du tænkt at sige mig imod? Nej, lad os bare komme videre. Okay, jeg gider sagt, ikke. Jo bedre. Please, flyt eller fjern den der bane. Den er den værste bane. Det er den værste bane. Den er ikke sjov, den har lidt været sjov. Det, nej. Altså, that's trash. Fair play til dem, der sidder og tryharder, men I don't know. Så kommer vi til en holdbane, og jeg var inde på Hoopsie Daisy, måske var min yndlings sammen med Fall Ball. Jeg synes godt nok, Rock'n'Roll den er fed. Ja, enig. Så vi ligger nok som minimum her, og vi er egentlig bedre. Okay, det er aldrig nogensinde top af poppen, fordi det er holdspil. Men den er fed. Fordi det kræver virkelig, at man samarbejder. Yep. Så, hvad siger du? Mhm. Du fuldstændig. Jeg kan godt lide, at du spiller mig et spørgsmål lige der, hvad jeg drikker med. Det lyder sorry, meget. Sorry. Vi går med det. Mhm. Og Kraus i forhold til enig, det er mit svar. Jamen, jeg er enig. Fuldstændig enig. Rollout. Der kan du sabotere. Det går stærkt. Tempoet går hurtigere og hurtigere. Jeg ved ikke. Den er også lidt langtrukken, kan man også godt sige, for det der skal elimineres ofte en del stykker. Det er rigtigt. Men du, altså, jeg har det meget sjovt med at gå og sabotere folk på den. Fordi ja, det kan jeg også godt. Jeg bliver rimelig okay. By the way, kan vi lige appreciate vores symmetri på tierlisten? Nice. Men hvor lader den? Er der? Hvor finder den af? Nå, okay. Nå, hvad siger du? Er det en klær ikke, eller er den for langtrukken, så den skal ned i narfem, eller hvor er vi? Okay, jeg lå næsten op en af de bedre. Ja, det tror jeg måske egentlig også selv, jeg gjorde. Men det vil så også være nok den, altså, den værste. Den nederste, ja, jeg tror, ja. Det er toppen af klær ikke, eller bunden er egentlig bedre. Ja, fuldstændig. Skal vi lægge den egentlig bedre? Ja. Og så det ligner, at vi sådan er forstjortspillet i tilfælde, at de vil sponsorere os. Dizzy Heights. Ofte, man ved aldrig. Forestil dig sådan en relevant karakter. Okay. Big up, folk, hvis vi ser med i det fedeste spil, nogensinde har lavet. Nogensinde. Dizzy Heights, det er nok ikke den fedeste bane nogensinde. Ofte en starterbane, hvor du ikke skal gøre så meget. Altså, jeg føler, du bare bliver skubbet igennem hele mappet. Går forholdsvis stærkt. Du kan stadig nå at sabotere folk. Jeg tror, jeg klæder ikke, når den er der. Jeg ved ikke, hvordan er. Nej, ja, fuldstændig. Jeg ligger også der. En finalebane, ikke en dem, jeg spiller mest, fordi det er ofte, når du er meget, meget få, sådan 5-6 stykker og ned efter. Yeah. Royal Fumble, igen fangeleg, hvor der kun er én hale, og den sidste, der har den, vinder. Mm-hmm. Hvor ligger du hen til den? Du har nok spillet den mere end mig, ved jeg. Går jeg ud fra. Jeg spiller nogle få gange. Det jeg tror måske, jeg tror, jeg spiller den 3. Vundet en? Så. Ja, fair. Jeg har også vundet en par gange, tror jeg. Jeg ved ikke. Jeg er ikke rigtig fan. Jeg er heller ikke rigtig fan. Det er bare sådan. Jeg synes bare, den er lidt for kedelig. Der er sådan, du kan gå sådan en halvandet minut uden at have den. For eksempel den der, ikke engang jeg havde den, eller hvor jeg spillede den, hvor jeg ikke rigtig lavede noget det første minut, end at sådan kigge, hvor ham der han løb hen. Ja, og så fik jeg den bare i sidste sekund, sådan ved ren held. Og så vandt. Ja. Det, var sådan, det krævede ikke rigtig det store, så den er ikke forfærdelig, men vi smed den ned i NAR5. Seashore, den kan være forfærdelig, men kommer du i udbruddet? Okay. Forrest i feltet. Nej, okay, udbruddet er altid foran feltet. Du ved, hvad jeg mener. Så er den jo nemt nok, men er du nede bagved med de helt specielle børn der, så er det svært at komme op foran. Så hvad siger du til en god gang i Seashore? Jeg synes, det er svært, fordi jeg har egentlig endda lyst til at sige klæder ikke, og så alligevel ligger måske lidt på NAR5.
Fordi, som du selv siger, det kan være hit og miss. Altså, du kan komme godt fra start, og så kan du legit bare gå igennem banen. Altså, ingen problemer overhovedet. Eller, ja, man kan ende sammen med, jeg husker, Opinji kaldte det meget fint. Første gang han spillede, kaldte han det pøblen. Pøblen. Og det synes jeg er fantastisk, fordi det er virkelig bare et perfekt eksempel på, at når du er foran, så kommer du bare mere foran. Men hvis du er stuck nede sammen med alle de andre, så bliver du derfor evigt. Altså ja, dem der ikke lige har lært, hvad tyngdekraften er endnu. Jamen det jeg hader allermest, det er når en Caesar tilter så meget, og du er på vej op af den. Og så er det bare sådan 5 spillere bare sådan, ja jeg hopper over på den, fordi why the fuck. Fordi de kan se den er på vej til at tilte over. Så siger de, okay det er nu jeg hopper på, og så tilter den jo bare tilbage igen. Altså det, ej. Fuck. Jeg må dog indrømme, det er nok den der giver mig sådan mest sådan, det kan man altid hygge sig over. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Så jeg tror altså, når jeg ser den, så klager jeg sådan set ikke. Jamen, det er men det er også klart den, jeg kan tilte den mest på. Men jeg tror, jeg ligger igen i klager ikke. Ja, yeah, same thing. Okay, fair. 4 tilbage. Vi er ude i en tail tag. 2 i træk, nu kan jeg sige. Hvor har du den her solo tail tag, hvor det handler om at have en hale? Den er røvsyg. Nar 5. Det er nar 5 for dig? Ja, det er ikke rigtigt. Altså, jeg synes alt der med tail tag at gøre. Jeg elsker at afsløre med det samme. Det er ikke lige mig. Okay, jeg tror måske, jeg har den normale tiltag. Den har jeg ikke lært ikke. Okay. Og det er simpelthen bare fordi, at der sker bare noget hele tiden. Fordi du kan aldrig nogensinde stå stille. Enten så har du en hale, og så skal du flygte, eller så har du ikke en hale, og så skal du jagt. Der er altid gang i den der. Der er strategier, vil du hoppe op, vil du hoppe ned, vil du... Hvad vil du helt præcis gøre? Så jeg kan sådan set godt lide den. Jeg er en af de typer, der står, og indtil der er 10 sekunder tilbage, og så går jeg hen og tager en hale og vinder. Okay. Det var... Okay, fair. Det kan. Det er det, der er forskellige taktikker. Du sagde med den anden. Det er sådan, der er ikke nogen grund til at have en hale første stykke tid. Du skal bare have en, når tiden løber ud. Ja. Jo, så det kan man. Den taktik har jeg dog aldrig kørt af den her. Så, okay, altså, fair. Fordi i den anden bane, hvor er den her? Den er her. Der er det sådan, der kan du ikke få en hale. Okay. Altså her, der prøver man at få en hale i en halvandet minut. Og så sker der bare ikke noget. Her er det sikkert, du har nok halen sådan 5-6 gange. Du kan så miste den også flere gange. Jeg synes klart, okay. At tiltag er det klart med yndlings. Okay, fair. Men jeg kan godt acceptere, hvis vi lægger den her ned, hvis det er. Okay, så gør vi det. Og så joiner jeg dig med den her, fordi team tiltag, der er jeg ikke kæmpe fan. Det må jeg så også give dig. Enig. Så har vi tiptoe, som heller ikke rigtig... Der er måske lidt skill, fordi du kan se nogen af dem, der sådan rigger dig sådan lidt, hopper lidt. Så der skal du ikke... Du har et godt øje, så kan du se præcis. Noget af vejen. Hårdtid format. Men... Oh my god. Oh my Men det ved jeg ikke, bare sådan, jeg tror, når jeg ser den, så er jeg bare sådan, hey, jeg er lidt gassed, fordi jeg ved, det er snart finaletid. Men det er så ikke altid, det er åbenbart det finale. Nej. Hvad siger du? Jeg bruger mig ikke rigtig om. Jeg synes, også bare fordi den kommer så tit, selvfølgelig. Jeg føler, at den kommer så tit for mig. Okay, fair. Jeg er blevet godt træt af den. Du er blevet godt træt af den, så du har den helt nede i Narfam? Ja, det har jeg. Okay, hvis du smider den derned, så fyrer jeg... Den her oppe i bunden, jeg klager ikke. Okay, der går vi kompromis. Det er fint okay, nok. Fordi jeg kan faktisk godt, jeg kan godt lide tiptoe, to be honest. Okay, men det er fint mig. Jeg vil hellere have tiltagt op. Så har vi til sidst, men ikke mindst, The Whirligig, som ofte igen er en starterbane. Ja. Det er den sidste bane, vi skal igennem. Det er nok min, min favorit racebane. På nær slime climb, men man kan sige, forskellen er, at Whirligig er sådan en starterbane, som du siger. Det er en starterbane, og den... Altså, det er ikke engang altid... Jo, jeg synes generelt faktisk tit, jeg kommer igennem den. Det er også bare min yndlings. Altså, det, der er skill i den, fordi du kan både hoppe igennem midten, hvis du kaster dig tidligt. Du kan, hvis du bare tonser igennem midten, så bliver du også bare jittet ud over banen og sådan noget. Ja. Der er skill i den. Den er sjov. Den er hurtig. Det jeg er, synes bare, der er noget. Præcis, det er det. Det der med, at du bare bliver jittet frem af de der propeller sådan i starten og sådan noget der. Det er bare, når du har et clean run, og du lige løber igennem, du kommer igennem på midten, der er det bare, jeg ved ikke, jeg er fan, jeg elsker det. Jamen enig, jeg er løb, så er jeg også sådan, okay, Whirligig, slime climb. Det er ikke, okay, jeg kommer altid igennem Whirligig, jeg kommer ikke altid igennem slime climb, men når jeg ser dem, så er jeg bare sådan, ja tak, det her det bliver godt. Hvor Hexagon, det er nok den eneste finale, hvor jeg tænker, det her det bliver sindssygt svært, men samtidig sindssygt sjovt, og Jim Showdown, der er sådan, det er okay. En okay. Finale. Mm-hmm. Ellers, listen complete, nogle indvendinger, du vil komme med. Jeg har næsten lyst til at smide Jump Showdown op i toppen af dem. Virkelig? Det vil være min... Altså, hvis jeg skulle ændre noget, så skulle det være at smide Fall Ball og Jump Showdown op i toppen af poppen. Ja.
og resten føler jeg mig okay tilfreds med, faktisk. Ja, okay, for jeg tror aldrig nogensinde, at jeg kunne have en holdsport i toppen okay. på dem. Bare fordi det er bare sådan, det er ude af din kontrol for det meste. Du så den kamp, vi spillede tidligere. Vi havde ikke nogen kontrol over det. Nej. Og det er bare sådan, det er bare virkelig tændt. Især fordi du var lige i en finale. Hvilket også okay. ofte ødelægger lidt ved folk. Det er ofte er til sidst, så man kan nå at blive ekstra trigger, hvis du klipper finalen. Jump Showdown. Jo, jeg tror næsten godt, jeg vil kunne gå med til det. To be honest. For det er også bare fordi, din puls kommer højt op, føler jeg. Fordi du skal sidde og try. Det er sådan en rigtig try-hard koncentrationsbane. Lidt ligesom Hexagon, når du skal hoppe og sådan noget. Og så, når de der de falder ned, skal du hoppe videre til den næste platform. Hvad gør du? Så, du får den. Jeg går med til det. Let's go. Kom nu. Nu fik jeg også tales af. Jeg ligger den også lige ved toppen. Så. Okay, det kan jeg også godt gå med til. Der er en af de bedre NAR5, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er nok ud af dem, der er i NAR5, så tror jeg, at den, altså Tiptoe og DoorDash, er de to, jeg allerhelst vil se, af alle, der ligger nede i NAR5. Fair. Jeg vil komme med en enkelt indvending her til sidst. Ja. Jeg synes, X-Scramble skal ned i hadet mit liv. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg spiller den så meget, fordi den er så nedtrukken, men... Jeg synes, jeg kan ikke lide den. Jeg har ikke særlig meget at sige imod det, men det er også fordi, altså, jeg vil faktisk sige, at selv før vi begyndte at spille den så meget, altså helt fra starten af, en af de allerførste gange, jeg prøvede X-Scramble, der var jeg allerede sådan, det her er nok min absolut mest hadebane, indtil jeg begyndte at spille lidt mere, og der kom flere til, som for eksempel Perfect Match og sådan noget der. Men jeg synes, X-Scramble er røvsyg, fordi jeg synes bare, den er frustrerende. Jamen det er det. Også bare, når du sådan, hvis de andre har et guldæg, og du går efter at tage det, du kan ikke få lov at tage det. Det er umuligt, føler jeg, at tage for andre. Enig. Så jeg ved ikke, jeg vil bare have den her nede. Den er ikke helt det, perfect match eller noget. Honestly. Nej, enig. Men det har jeg ikke noget imod. Det har jeg ikke noget imod. Ellers, det synes jeg egentlig, vi nailer det nogenlunde spot on. Jeg føler det okay, ja. Selvfølgelig kan man lave lidt om på rækkefølgen inden for kategorierne. Men, men altså, det kan man jo sidde og gøre for evigt. Men jeg føler faktisk, at vores liste er forholdsvis okay. Jeg tror, vi er mere enige, end vi var ved, tror jeg. Ja. Men nu, der var så også en 40 forskellige her, der 25. Ja, præcis. Men listen ser sådan ud, så må I kommentere, hvis I har nogle indvendinger. Vi skal nok lade, som om vi går op i jeres meninger. Wow, okay. Men Kraus, tak fordi du joinede til en tierlist. Selv, man. Der er en link til Kraus i beskrivelsen, der forhåbentlig snart også begynder at lave hans egen tierlister. Jeg kan godt lide at se tierlist videoer, så jeg vil se din, no joke, jeg vil se din tierlist video, hvis du lader. Okay, det er rigtigt, det er rigtigt, altså, no joke, jeg synes, de er så fede at se. Også bare, hvis folk sidder og snakker om ting, jeg ved, de går op i interesse og sådan Chelsea og sådan. Fuldstændig, helt enig, helt enig. Det burde du gøre. Så tjek Kraus ud, der ligger i beskrivelsen, relevant podcast, hver onsdag, klokken 12, ikke på Spotify nu. Det kan være, det kommer tilbage, nu ser vi. Så, who knows? Like for flere videoer med Kraus og tierlist og alt det der, og så ses vi næste gang. Tusind likes. Peace, og tusind likes, fordi Kraus han sagde det. Det må være en god nok grund. Let's go.